Hej, jeg hedder Rene Franz, og jeg bor i Silkeborg. Jeg er blevet opfordret til at være med i den her Dansktop-konkurrence, og det har jeg valgt at gøre med en sang, der hedder Na Na Na. En norsk sang, som jeg har lavet dansk tekst til. Den handler lidt om de lune sommeraftener, hvor de unge mennesker render i byen, og så hen på aftenen, så bliver de unge piger til kvinder, og drengene bliver til mænd. Det er derfor, den hedder Na Na Na. Så jeg håber, I tager rigtig godt imod det. Føler jeg mig fri, som fuglene i vinden. Siger, du elsker mig, at det er dig, som er kvinden. Du leger med min grænse, og viser mig på vej. Vi lister hen til skoven, jeg kysser lidt med dig. Jeg er i syvende himmel. Jeg er bare med en år. Nu er det na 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 igen. Du synger na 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 igen. Du tager min hånd og ser på mig. Na na na, jeg ser på dig. Nu er det na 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 igen. Du synger na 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 igen. Du tager min hånd og ser på mig. Na na na, jeg ser på dig. Nå, René. Var det hårdt? Puh, det var rimelig hårdt. Det var rimelig hårdt, men du fik god support hernede fra din fanklub. Ja, sådan er det jo. Ja. Det er jo fantastisk live-orkester med os jo, ikke? Ja, skal vi give det en hånd? Det går fire år stads. Og hvis I synes, at René Franz skal have lov til at gå videre til semifinalen, så er det 12.66, og så er det sang nummer 7. Tak skal du have, og held og lykke.